Og hvad var det? Åh, et godt mål. William Bøving med sit første mål for FC København. Sæsonstarten for mig, den har været vild. Jeg kom op i førsteholdstruppen i sommer og havde en god preseason der i Østrig. Fik spilletid i nogle træningskampe derovre og har lige siden der fået også nogle spilminutter i Superligaen, hvor jeg startede inden allerede der i de første kampe. Og har generelt også fået rimelig meget spilletid her på det sidste, især efter landsholdspausen for en måned siden. Hvis man lige kigger tilbage på det og lige stopper op, så er det noget, man godt kan være stolt over. I så tidlig en alder selvfølgelig at få så meget tillid og spilletid, så det er jeg super glad for. Så længe man arbejder hårdt og ligesom griber de der chancer, man får tildelt af trænerne, og så er det klart, at træningerne også er sindssygt vigtige. Så i starten af sæsonen, da jeg ligesom fik startpladserne i de første kampe der, så kunne jeg godt indse, at der var nogle muligheder der. Der skete jo lidt der, da han tog afsted. Jeg har jo samme position som ham, i hvert fald lige for tiden. Så det er klart, at da han tog afsted, så var der jo lige en ekstra plads der. Og det er jo den, jeg har udfyldt indtil videre, og det er jeg jo glad for. At selvfølgelig, vi kunne godt have brugt ham jo, men jeg er en anden type, og jeg skal finde min rolle på holdet, og finde mine kvaliteter, og bringe dem i spil så godt som jeg kan. Jeg har nogle andre kvaliteter end Mo, så det er om at bruge dem så godt jeg kan. Man skal jo ikke tænke for meget over det, især når man er i en så ung en alder. Så man skal jo gå ud og udfordre og ture ligesom at tage de chancer, fordi at alle laver fejl, og det kommer man også selv til masser af gange. Så selvfølgelig er der noget pres i forhold til, at man starter inden, eller at man er ung, og man er den nye, og hvem er han, og hvad kan han? Men det er klart, man skal ikke tænke for meget over det. Man skal bare klø på og arbejde, og så kommer det jo til at gå godt på et eller andet tidspunkt. Det var både sindssygt fedt, og så var det samtidig det var en god følelse også, at man ligesom endelig har fået et mål der, og så kan der komme lidt ro på, fordi det har man jo sindssygt gerne ville, endelig at få det mål ind. Især selvfølgelig i Conference League, men også specielt i Superligaen. Det er jo stort, når man får sit første mål der, så det var super fedt, og det er noget, jeg ikke lige glemmer med det samme. Så det er jeg super stolt over. Jeg fik jo debut for halvandet år siden, cirka, og lige siden, der har jeg jo jeg har ikke været fast med i førsteholdstruppen, men jeg har trænet lidt on and off på førsteholdet og på U19 og spillet nogle kampe for U19 der. Der har været et lidt længere optræk, og så blev det besluttet, at jeg skulle fast op i truppen her i sommer sammen med nogle andre unge. Og det synes jeg er en fin timing. Jeg fik jo masser af kampe dernede på U19, hvor jeg ligesom skulle have et ekstra ansvar og fik lidt. Jeg fik nogle mål ind der, og nu er jeg så klar til at komme op i førsteholdstruppen. Så jeg har været med i noget tid nu, men ikke fast som lige nu. Bøving. Lækker lavet William Bøving, og fremragende scoring. Dagens anden af det unge stortalent. Det er hverdagen for mig, der har ændret sig rigtig meget. Jeg går stadig i 3.G og har lidt under et år tilbage der, men det går rigtig godt. Jeg har haft mange samtaler med skolen og nogle koordinatorer derover med klubben her, så der er en god balance, hvis man skal sige det sådan. Og lærerne er også indforstået med, at jeg er meget væk, og de synes også, det er sejt, at jeg er der, hvor jeg er nu, og har stor respekt for det. Så de er også på samme bølgelængde, og jeg har forståelse for, at jeg ikke kommer. Og så tager jeg også nogle af fagene online, så jeg ikke skal tage alle fagene på skolen, fordi jeg er der ikke rigtig. Så der er en god balance der. Holdet de er sindssygt gode til at tage hånd om en, og de deler meget gerne ud, og man kan altid komme til dem, så de har været
de er selvfølgelig super flinke og søde, og der er altid nogen at snakke med, så det har været forholdsvis nemt at falde ind i truppen lige siden start, især fra i sommer, der er på fast med, så det har været dejligt og nemt. Jeg skal helt sikkert bygge på en masse ting, specielt det offensive, og bringe mine kvaliteter ind i spillet med mål og assist, og så det er noget, jeg skal bygge på. Og det er noget, som ikke lige kommer af sig selv, så det er klart, at jeg skal gå ud og tage de chancer, der er i kampene, og med masser af aggressivitet og gå på mod. Og så skal jeg selvfølgelig også til det defensive arbejde, men det vigtigste for mig, det er bare, at der er en 100% indsats. Men det er klart, at jeg skal gå ud og tage de chancer, der kommer. Jeg skal nok være bedre til at komme til min ret og udfordre, blive ved med at udfordre ude på kanten og med nogle dybe løb. Og ja, så kan jeg jo gå i små rum, så jeg skal bringe alle de der kvaliteter, jeg har ind i spillet mere og mere. Og så skal jeg selvfølgelig også være produkt i spillet. Det er jo mit mål, at der skal komme lidt mere slutprodukt. Ja, men det er klart, lige i starten, der skal man jo gøre alt, hvad man kan på indsats og alt muligt. Så det er nogle af de mål lidt senere hen, at jeg skal sætte på.